Goddag og velkommen til Future Soldier. I dag skal vi kigge på ARV Vesten fra Pantac. ARV Vesten er en frontvest, en chest rig, hvor vi har et stort mollepanel her foran og i siderne, der gør, at vi kan have vores magasintasker, vores udrustningstasker, placeret der, hvor vi har behov for dem. Derudover, så om på ryggen, som vi kan se, er der ingen tasker, ingen paneler, hvilket gør, at man kan bære den sammen med en rygsæk. Det vil sige, at den er specielt velegnet til signalmænd og andre, som bærer store rygsække, sygehjælper for eksempel. Ønsker man ikke brystpanelet heroppe, så kan man klappe det ned, det vil jeg vise lige om lidt. Først så vil jeg vise, at der heroppe er en lille lomme, som man kan have sine skriveredskaber og andre grejer i, hvis man har behov for det. Måden man klapper den her ned i, hvis ikke man har behov for den, er at løsne op i de to stropper her. Ud af D-ringen på hver sin side. Og så ellers ned i den lomme, der er inde på indersiden af vesten. Således så får vi et chest rig, der er nemt at have med at gøre, billigt og nemt at få på. Der er molle hele vejen på forsiden og på stropperne her, således at man kan sætte yderligere udrustning på, hvis man har lyst til det. Inden bagved her er der en lomme til panelet, man kan klappe ned, eller man kan sætte en fragtplade i, hvis der er behov for det. Herude på foran, der kan man enten vælge at anvende molle stropperne, som der jo selvfølgelig er, eller man kan anvende de lidt tykkere eller lidt bredere stroppe, således at man kan sætte taske på for den udleverede udrustning. Til sættet kan man også købe en ARV Hydration Carrier, som sættes fast med de spænder her om på ryggen, og så bliver det et integreret sæt. ARV Vest fra Pantac. Nem, enkel og billigt.